God aften. Velkommen til TV Ishøj. Det er torsdag den 14. maj. Klokken den er 19. Vi transmitterer direkte fra byrådssalen på Ishøj Rådhus. Og det er en lidt festlig begivenhed, må vi nok sige. Det er nemlig pokalfesten 1998. Jeg sidder her med programmet, og i øjeblikket der underholder Københavns Wiener Trio. Vi må ikke transmittere noget af musikken, så derfor så holder vi altså pause, mens musikken den underholder. Og det gør de faktisk indtil 10 minutter over her. Men inden kan jeg da fortælle, hvad der står i programmet. Der bliver en indledning her, cirka 10 minutter over, med kontorchef John Romlund. Så kommer viceborgmester Ole Bjørstorp, og han byder velkommen. Så skal der overrækkes priser, og det er følgende priser. Hovedpriserne, det er idrætslederprisen, det er ungdomslederprisen, det er foreningslederprisen, og det er initiativtagerprisen. Og her, hvor jeg sidder, der står der nu 4 tomme stole. Og jeg håber på et tidspunkt i løbet af aftenen, at de 4 stole bliver besat med de 4 ledere, som har fået priser hver især. Vi vil godt høre lidt om, hvad arbejdet der ligger bag det at arbejde som foreningsleder. Så ved vi, at der bliver noget musisk underholdning igen, og der træder vi så lidt billedmæssigt i baggrunden og holder lidt pause. Og så skal vi til overrækkelse af en lang række erindringsgaver til personer, der inden for det sidste år har ydet noget helt exceptionelt. Og så sluttes aftenen i øvrigt med kontorchef John Romlund. Og når det hele det er overstået, og antageligt når vi har de 4 gæster i stolen her, så har kanaldeltagerne i øvrigt nyde et glas vin. Men lad os se, hvordan det ser ud inde i selve byrådssalen, hvor jeg i hvert fald kan garantere for én ting, og det er, at der bliver varmt. God aften. Velkommen til pokalfesten 1998. Vi har i aftens anledning lavet et lille program. Det skulle være lagt på stolene. Er der nogen, der endnu ikke har fået det, ligger der programmer i hvert fald over til højre, så I kan tage der. Men det binder mig til del og guide jer igennem aftenen. Og efter en velkomst til Ole Bjørstorp, så overrækker vi de 4 priser, som byrådet har indstiftet til vores foreningsledere. Og efter det går vi så over til overrækkelsen af erindringsgaver til de idrætsfolk, som har opnået nogle gode og flotte resultater i år. Og derefter går vi over til den lille buffet, og vi forventer, at aftenen slutter cirka klokken 21.30. Og jeg giver ordet til viceborgmester Ole Bjørstrup. Ja, velkommen til pokalfest 1998. Det er selvfølgelig med en glæde at kunne sige, at det er blevet en fast tradition. Det er tredje år, vi holder pokalfesten, og alle synes, at det er en rigtig god idé. På den måde kan vi selvfølgelig hylde vores foreningsliv, rigt som det er, med stor deltagelse fra alle i Ishøj Kommune. Vi gør det jo, som I kan se af programmet, ved en række forskellige priser. Det er opdelt på 4 forskellige priser. Idrætslederpris, ungdomslederpris, foreningslederpris og initiativpris. Plus vil vi selvfølgelig også gerne sige tak til dem, der har opnået flotte resultater inden for foreningsidrætsverdenen i det sidste år. Og der er mange her i Ishøj, der yder en meget stor indsats. I år er det så en speciel begivenhed, fordi Ishøj er blevet årets by. Og det er der selvfølgelig mange gode grunde til. Men en af de helt afgørende grunde er, at vi har fået opbygget så stort og bredt og rigt et foreningsliv. Det er ikke mindst på grund af den store indsats, der ydes, at det har været afgørende for, at Ishøj
på den måde er blevet årets by 1998. Så det skal vi selvfølgelig huske, når vi også har vores pokalfest her i aften. Men jeg vil sige endnu en gang velkommen til jer. Jeg håber, vi får en god, en hyggelig aften. Den har munterhed, men den har sandelig også stor alvor på sig. Og jeg ved, at den bliver værdsat med det indhold, som aftenen så får, som den nu skrider frem. Velkommen til endnu en gang. Vi går så med det samme over til overrækkelse af den første pris, som er idrætslederprisen i 1998. Og vi har jo mange at tage af, når det gælder om at finde gode idrætsledere. Det er en fantastisk ting at kunne sige, at det strømmer til. Vi får mange gode bud på det. Hvert år ved vi, at der er mange indstillinger på, hvem der nu skal have prisen i år. Og i år 1998 blev det så Ebbe Rosenberg. Og hvis du lige kommer herop, Ebbe. Ja. Jeg vil gerne sige lidt om Ebbes indsats. Ja, inden for idrætskredse her i Ishøj Kommune kender I den naturligvis. Men skulle der være nogen, der ikke ved, hvad Ebbe har været med i gennem årene, så kan jeg da sige et par tingene. Jeg kan ikke nå dem alle sammen, for det er et eksempel på, at du med din indsats, det gælder sådan set ikke bare inden for idrætsverdenen, det gælder mange andre ting her i Ishøj Kommune, har ydet en overordentlig stor indsats. Du er i dag formand for Idrætssamvirket, og også formand for Gymnastikforeningen, er der blevet også for nylig. Men jeg kan jo se tilbage på et utroligt godt samarbejde med dig. Det kan jeg gøre, blandt andet i Folkeoplysningsudvalget. Du har siddet med i mange år, og det er den tredje periode, du er med i Folkeoplysningsudvalget, og du er nu næstformand i Folkeoplysningsudvalget. Så sammen så skal vi sørge for, at der kommer en række gode initiativer. Og senest har du jo også været på banen ved at sørge for, at det, som vi gennem mange år gerne ville have sat i gang, nemlig samarbejde mellem foreningerne og skoleeleverne om fælles idrætsdage, at det projekt kom også i gang, og ikke mindst takket være din indsats. Jeg synes egentlig, at det er fantastisk, når man ved, hvor stort et omfang sådan et arrangement har, hvor man skal have flere tusind skoleelever involveret sammen med forskellige foreningsfolk. Det er en meget svær opgave. Den lykkedes. Vi har prøvet det første gang, arrangementet, og det bliver også gennemført her i år. Så tak for den store indsats, når det gælder lige, hvad det angår. Men ellers er det jo på mange fronter, når vi ser tilbage. Har du været med i mange klubber, idrætsklubber, beboerforeninger, og nu sidst jo Idrætssamvirket, og så dermed, hvad skal vi sætte i gang af nye gode initiativer? Hvad skal foreningerne sætte i gang sammen med kommunen? Jeg synes egentlig, du er et godt eksempel på en idrætsleder, som gør en enestående initiativrig indsats. Og det er så den Ishøj Kommune i år, gerne vil sige, det vil vi gerne hylde dig for, og på den måde tildele dig idrætslederprisen 1998. Jeg ved, at dit bagland i den forbindelse værdsætter det meget. Det er jeg sådan set også sikker på, at du selv gør, som et udtryk for, at vi forstår at hylde dig på den måde. Det er en beskeden måde, kan vi sige, men forhåbentlig betyder det, at vi kan arbejde sammen om mange gode initiativer fremover til gavn for Ishøj Kommune. Hjerteligt tillykke. Og så vil jeg for en ordens skyld sige, at vi har selvfølgelig fastholdt traditionen med at tildele vores flotte krus, hvor det hele er indgraveret, Ebbe Rosenberg 1998 Idrætslederpris. Det er blevet en fast tradition gennem mange år. Tillykke med det. Og der følger vi.
Ja, jeg får lov til at lige sige et par ord. Det er selvfølgelig med en meget stor ydmyghed, at jeg modtager den her idrætslederpris. Jeg ved fra mit arbejde i idrætslivet til daglig, at der er masser af andre ledere her i Ishøj, der yder en enorm stor indsats i det daglige. Vi kan desværre ikke stå her alle sammen i dag, men jeg er i hvert fald stolt af, at jeg i år har fået tildelt den her idrætslederpris. Jeg er også stolt af, at man netop i forbindelse med, at Ishøj Kommune er udnævnt til årets by, har lagt vægt på, at det er på grund, blandt andet på grund af det fantastiske, rige foreningsliv, vi har her i kommunen. Og det synes jeg da også, at alle foreningsledere kan være stolte af, både inden for idrættens verden, men også fra alle andre foreninger og korps og spejdere osv., at vi har været med til, og via det daglige arbejde, man laver i sin klub, sin forening, sit spejderarbejde, man har været med til, og at Ishøj er blevet årets by. Det synes jeg, vi kan være stolte af alle sammen. Men ellers tak for det her. Tak. Den næste pris, vi skal uddele i aften, er ungdomslederprisen. Og det er en uddelelse af Britta Christensen, formand for Kulturelt Udvalg. Og hvem skal så have tildelt dette års ungdomslederpris? Ja, den går til en person, der har haft sin tilknytning til Torshøjgruppen gennem mere end 10 år. Og gennem hele perioden har udført et forbilledligt arbejde, såvel på det organisatoriske plan som i det mere direkte arbejde med børnene. Årets prismodtager har beklædt snart sagt alle tillidshverv, man kan have i en gruppe som Torshøj. Startende som medhjælp ved ture og lejearrangementer i arbejde med børnene eller som hjælper i køkkenet. Dette har været efterfulgt af en periode med et meget aktivt gruppebestyrelsesarbejde, hvor hun har formuleret klare holdninger til gruppens nuværende arbejde og fremtidige udviklingsretning. Endelig har personen for 3 år siden påtaget sig det fulde lederansvar for gruppens yngste gren. Den person, vi taler om, har altid påtaget sig alle de opgaver, der lå for, i godt samarbejde med grenens øvrige lederteam, og hun har gjort det med stor kreativitet og entusiasme, hvilket har gjort hende meget vældigt både blandt børn og ledere. I sit nuværende arbejde med de 6-8-årige har hun formået at bringe glæde og koncentration ind i spejderarbejdet i en aldersgruppe, hvor legen er midler til at præge børnene til at være nysgerrige, aktive og åbne over for de muligheder, der opstår. Og til at forstå og samarbejde, til at forstå, at samarbejde og tolerance er vejen til at nå alle de ønskede mål. Og der ydes også gerne støtte til grenens andre arbejde, eller til andre grenes arbejde, arrangementer, eksempel store vejlåsejlæser og så videre. Det eneste sted, Gitte Jensen, for det hende, der handler om, ikke står forrest, det er, når der skal indhøstes anerkendelse for eget arbejde. Så jeg vil derfor bede Gitte Jensen om at komme herop og modtage dette års ungdomslederpris som en erkendelse af hendes store arbejde. Og jeg vil lige tilføje, at der står naturligvis ikke Ebbe Rosenberg på det her krus. Der står Gitte Jensen, ungdomslederpris. Den tredje pris, vi skal overrække i aften, er foreningslederprisen, og den overrækkes af Ole Bjørstor. Foreningslederprisen er prisen for de foreninger, der så ikke har noget med idræt, eller som vi lige har set børne- og ungdomskorpsen at gøre. Men der findes jo et væld af andre foreninger,
her i Ishøj Kommune, og i dag er en del af disse foreninger samlet i Foreningsunionen. I år vil vi gerne tildele foreningslederprisen til Eva Mandrup fra Ishøj Kunstforening. Og jeg vil bede dig komme herop. Ja, så er vi over i kunstens verden. Kunst og kultur hører sammen. Men I er jo en af de yngre foreninger, kan vi godt sige. Så mange år har I ikke eksisteret. Og vi kan jo alle sammen huske, når vi har haft med foreningslivet at gøre, at I startede sådan i mindre format. Men jeg tror nok, man kan sige, at da I så fik jeres eget klubhus, sådan lidt op ad stationsvejen op mod landsbyen, i hvert fald i landlige omgivelser, så kom der rigtig fart i dels medlemstallet, men også i aktiviteterne. For det er jo en forening, du er formand for, som er kreative mennesker. Det er jo ikke kun, som vi kender det traditionelt, maleri. Det er også inden for keramik, og det er også skulptur. Der er sikkert også andre ting. Men jeg ved i hvert fald, at I arbejder med en meget stor entusiasme, når det gælder arbejdet. Jeg kender jo også flere af dem, der er medlem i foreningen, og ved, hvor meget de påskynder foreningens virke, og også, at du har drevet det faktisk nu i mange år. Du blev formand i forbindelse med foreningens, ja, det var næsten, da du selv blev meldt ind i foreningen, har jeg ladet mig fortælle. Det var i begyndelsen af 90'erne. Men så har du været formand lige siden, og gjort det meget tillidsvækkende. Du er meget initiativrig. I sætter meget i gang. I udstiller rundt omkring. Vi har jo alle sammen set nogle af jeres udstillinger, som dels foregår i de kommunale institutioner, hvor enten det er bibliotek, plejehjem eller nede i centersalen. Men I gør det også uden for kommunens grænser, og I har stor succes med jeres arbejde. Men ikke, først og fremmest må vi sige, at når vi med god samvittighed siger, at vi vil meget gerne hylde dig og give dig prisen her fra 1998, så er det for din væremåde, dit tillidsskabende væsen, og på den måde også grobund for at samle endnu større foreningsmæssige aktiviteter, således at det, I står for, det mere kunstneriske, at det selvfølgelig også på det mere amatørmæssige plan får en større udbredelse. Hjerteligt tillykke med det. Den sidste af byrådets priser, vi skal overrække nu, er initiativprisen, og den overrækkes af Britta Christensen. Hvem der er valgt til at blive modtager af initiativprisen 1998, vil nok kunne gættes af de fleste, når jeg nu siger noget om, hvem og hvad der har gjort denne person fortjent til dette. Der er tale om en person, der har været formand siden foreningens start, og den har nu 13 sæsoner bag sig. Dette formandskab har været varetaget på en ordentlig professionel måde. Eksempler på dette er for eksempel et meget konstruktivt og positivt samarbejde med kommunens kulturelle afdeling. Her kan der fremhæves initiativer i forbindelse med Kulturbyåret, som har medført, at vi nu for tredje år har haft bådteateret på besøg i Ishøj Havn. Dette er noget, som specielt folkeskolens yngste elever er glade for. Sammenslutning af teaterforeninger i Københavns Amt, også kaldet TIKA, er her i Ishøj repræsenteret ved denne person. De aftalte møder foregår her i Ishøj, der yder sekretariatsbistand til TIKA fra foreningen her i Ishøj. Og foreningen her i Ishøj har også et aktivt samarbejde med flere andre tilsvarende foreninger omkring et fælles EDB-billetsystem med videre.
alt sammen noget, som årets prismodtager har stor andel i, fungerer. Personen deltager hvert år i det årlige seminar, der holdes inden for området. Det gør han for at være på forkant og prøve at skaffe sig noget af det bedste her til Ishøj, og derved være med til at give gode oplevelser til mange mennesker. Der er grund til at fremhæve, at al administration med videre foregår fra formandens hjem. Her er der indrettet et særligt værelse, hvorfra alt dette udspringer. Ligesom møder og den slags også afholdes i formandens hjem. Det er sikkert, at denne formand, som vi taler om, nemlig Henrik Rasmussen fra Ishøj Teaterforening, på alle måder og med sikker hånd har påtaget sig et kæmpe arbejde for at føre Ishøj Teaterforening frem til det, den i dag med stolthed står for. At det er noget godt bekræftes ofte af de skuespillere og kunstnere, der gæster Ishøj, for at udøve deres kunst til glæde for de mange, som holder af at gå i teateret. Og senest kan personen jo sammen med foreningen og mange andre foreninger, eller alle de andre foreninger her i Ishøj, glæde sig over haft indflydelse på, at Ishøj, som det er nævnt, er blevet årets by. Så jeg vil bede Henrik Rasmussen om at komme herop og modtage dette års initiativpris. Velkommen her udenfor i det lidt kølige lokaler. Det er lykkedes at samle modtagerne af de fire store priser. Og det er Gitte Jensen, du har fået ungdomslederprisen. Det er Ebbe Rosenberg, der har fået idrætslederprisen. Det er Eva Mandrup, der har fået foreningslederprisen. Og det er Henrik Rasmussen, der har fået initiativprisen. Jeg kunne godt tænke mig egentlig, hvis I ville præsentere, hvad det er for nogle foreninger, I egentlig er leder. Jeg vil godt snakke med dig, Gitte. Jeg er leder for de små mikrobørn, der er fra 6 til 8 år, nede hos det danske spejderkorps nede på Skovvejen. Og har haft tilknytning til gruppen i mange år. Jeg har haft lidt med de lidt større børn at gøre også, men har slået mig fast på de små. Det er et arbejde, du godt kan lide. Ja, jeg synes, det er skægt. Ja. Det er skægt at være ude i naturen og se børnene opleve og værne om naturen, ikke? Og lære om det. Og Ebbe, hvad er det for en forening, du repræsenterer? Ja, jeg er lige for 2 måneder siden blev valgt som formand for Ishøj Gymnastikforening, og desuden er jeg valgt her i marts måned som formand for Ishøj Idrætssamvirke. Og Idrætssamvirke, det er den paraplyorganisation, der repræsenterer Ishøjs organiseret sportsliv overfor kommunen. Eva? Ja, jeg repræsenterer kunstforeningen, og vi har jo til huse ude på stationsvej nummer 60, hvor vi har fået et dejligt husstil til rådighed af kommunen. Og der har vi jo så forskellige værksteder, både keramik og oliemaling og glasmaleri og keramik, alt muligt. Og vi prøver at gøre det så bredt som muligt, og så alle ligesom kan blive repræsenteret med det, de gerne vil. Henrik? Ja, altså, jeg repræsenterer Teaterforeningen og formand derfor. Og det her har jeg så været i 13 år, hvor vi var en lille gruppe mennesker, som sagde, at det nu, når centersalen blev bygget, og den skulle indvies, jeg mener, det var oktober måned i 85. At det, så måtte vi også have en teaterforening. Og så mødte jeg op til den stiftende generalforsamling, og så var vi altså kun de her 6-7 mennesker, og vi blev næsten alle sammen valgt. Så jeg repræsenterer teaterforeningen på den. Ser hen over jer, så repræsenterer I jo egentlig et meget bredt område, både interessemæssigt, men egentlig også aldersmæssigt. Men et andet spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at stille jer, det er, om er der nogen af jer, der sådan er ledere i det professionelle job? Jeg er laborant. Ja, jeg prøver at lede skoleelever til daglig. Jeg er skolelærer. Og jeg er faglærer, ellers så er jeg mig selv.
og jeg også trykker, så jeg har ikke noget lederjob. Det har man simpelthen ikke tid til, men når man også er formand for talerforeningen. Hvor tidskrævende er det at kaste sig ind i sådan et arbejde? Hvad siger du til det, Kirsten? Det er noget, der kræver utrolig meget tid. Ikke? Der er utrolig meget forberedelse. Og møderne har vi jo en gang om ugen, ikke? Men der er også weekend og sommerleje. Og... Så jeg synes, det tager en hel del tid, det gør det. Hvor mange år har du arbejdet med spejderne? Jeg startede så småt som i støtteforeningen med spejderrisiden. Og så blev jeg almindelig hjælper på ture, og så blev jeg selv lidt hjælper i en ulvegren, og så blev jeg så leder for 3 år siden. Rundt regnet har jeg nok været det i 9-10 år. Så længe mine egne børn har været spejder, kan man så sige. Ja. Ebbe, det er ikke så lang tid siden, du sagde ja til at blive formand for en stor forening. Hvordan turde du det? Ja, det er jo sådan noget, man nogle gange siger i et øjeblik, men altså situationen var, at der skete en ret kraftig udskiftning i Ishøj Gymnastikforeningens bestyrelse, og det var nødvendigt, at der var nogen, der gik ind. Og jeg har så selv været aktiv gymnast nogle år. Tidligere har jeg så været i Ishøj Roklub, og så jeg har nogle erfaringer inden for lederjobbet, og også været instruktør inden for rosporten, lige siden jeg var 17 år. Ikke? Så altså, jeg har været meget aktiv i forskellige idrætsgrene gennem årene. Derfor tog jeg sige ja til at gå ind i gymnastikforeningen. Vi hører tit, at nu begynder det at blive svært at skaffe ledere, fordi folk har også fortravlt i deres hverdag til det. Er det noget, du mærker inden for jeres foreningsområde? Både og, ikke? Altså, man skal også passe på, at man ikke overdriver det med, at det er svært at skaffe ledere. Men det er da rigtigt, at man kan se, at jeg tilhører en generation, ikke, der har været aktiv gennem mange år, ikke, og der kan man måske se, at der er mange på min egen alder, der stadigvæk er aktive i lederjobs. Og vi måske skal til at sige, at vi skal også have den yngre generation inden den på 18-20 år skal ind og skole sig op til at kunne overtage lederjobsene inden for foreningslivet. Eva, det er jo en helt anden forening, du repræsenterer, og den er vel sådan lidt mere, den er vel sådan lidt mere lukrativ og lidt mere lukket forening, er det ikke? Både og, vil jeg sige, for selvfølgelig, det er dem, der er kunstnerisk interesseret og som gerne vil bruge sig selv kreativt og kan blive inspireret ved at være sammen med andre mennesker. Og ellers vil jeg ikke sige, at det sådan set er en lukket forening, for vi vil gerne have så mange som muligt med, fordi det er jo sådan, at man kan jo meget mere, end man selv tror, man kan. Så vi siger altid til folk, kom ud og se, hvad vi laver. Og har du lyst til at deltage i et eller andet, så skal du bare værsgo være velkommen. Så vi har jo medlemsmøder derude hver eneste uge, og man kan komme og gå, som man nu synes, man har tid til og lyst til. Så jo. Gemmer der sig flere kreative evner i lokalsamfundet, end vi egentlig regner med? Ja, det gør der. Det gør der virkelig. Fordi vi hører jo hele tiden, skal vi ikke give os til det, skal vi ikke lave det, skal vi ikke prøve det. Så der er hele tiden nye opgaver, og dem prøver vi at tage hul på, så godt vi nu kan. Og med god velvilje fra kommunens side, ja. Så får vi mange ting i gang. Ja. Henrik, den forening, du har med at gøre, den skiller sig vel meget ud fra de andre ved, at det de andre typisk gør, det er ting, man selv laver og gør i. Men meget af det, I gør, er vel at arrangere, hvor I inviterer professionelle kræfter ind fra hele landet. Jo, men altså vi køber de skal vi sige, professionelle forestillinger, og så arrangerer vi dem her i Ishøj, og så formidler vi så billetter ud til Ishøjborgerne med vores sæsonbrochure. Må jeg stille jer alle sammen et spørgsmål? Er det en god kommune at drive foreningen? Ja, det er det. Ja? Det er det helt sikkert. Jo, jeg synes, altså når man kommer og spørger kommunen, hvad nu, hvis vi kunne tænke os at gøre det og det? Jamen lad os se, om ikke vi kan få det op at stå. Det er meget, meget velvilligt, og jeg er meget overrasket over, så velvillig man er. Men vi er jo også en ny kommune, og vi vil jo også gerne have en masse ting, og der er jo også en masse baggrund
Altså, vi har underlaget for, at vi kan gøre en masse ting, hvis vi vil. Ja. Er I enige i det? Helt klart. Ja, Ebbe? Jamen, det er der enige med Eva i, og det kan sige, at der har været idrætsforeninger igennem Ishøjs historie helt op til 75 år. Vi oplevede TIF, Torslund og Ishøj Idrætsforeningen sidste år, havde 75 års jubilæum, ikke? Og der har man altså i takt med Ishøjs udbygning hernede ved sivkanten, som der er nogen, der kalder det, har man jo bygget nye faciliteter op, ikke? Og det er en udvikling, som vi håber inden for idrætslivet vil fortsætte, ikke? Men netop også noget af det, du var inde på før omkring ledersituationen, ikke? Altså der er man meget beredt til at betale kurser, ikke? Altså der er penge til rådighed, således at vi kan få nye ledere og instruktører på kurser. Og det er absolut også en fordel for foreningerne. Jeg siger, at vi vil holde fuldkommen med de andre, altså. Vi har fået den pragtfuldste hytte ved stranden dernede, ikke? Og vi får tilskud til telt og leder og kurser og sommerlejre og sådan noget. Altså, det må jeg sige, der bliver gjort meget for foreningerne. Hvor bliver I det samme? Klart, det er en rigtig god kommune. Jeg kan understrege på den måde, at da teaterforeningen blev stiftet i 85, der var vi omkring 94 teaterforeninger i Danmark. Og nu er der mange, der har måttet lukke på grund af det svære tider. Men på grund af kommunens velvillighed over for os, så er vi altså en af dem, som kører rimelig flot. Og også når man tager i betragtning af, at vi er 12 teaterforeninger her i København, at vi kan trives så tæt på København, hvor udbuddet er så stort. Jeg skal selvfølgelig ikke sidde og skammerose kommunen, vel? Men vi er gået et år, hvor Ishøj er blevet kåret til årets by. Har I nogle forventninger til det år, og har I selv noget, I kan yde i den sammenhæng? Hvem markerer først? Jeg synes det er meget fornemt, at vi er blevet, og jeg synes egentlig også, at vi fortjener det. Fordi når jeg har folk, der kommer hjemme ved mig, der kommer udefra, og de hører om alt det, der sker her i byen, og alt det, der er, så siger det er da fantastisk. Det har vi da slet ikke der, hvor vi kommer fra. Så jeg synes simpelthen, at ja, de fortjener at være Aarhus by. Og jeg forventer også, at der bliver gjort sådan et eller andet, sådan fra kommunens side, for virkelig at sige, vi kan bare. Ja, Ebbe, du markerer det. Ja, det jeg synes, der kunne være spændende, det er netop, nu sidder vi her fire ledere fra forskellige foreninger, hvis man netop i sådan en jubilæumsår måske kunne lave noget på tværs, ikke? Altså at man ligesom prøvede den daglige oplæg, altså idrætsforeningen laver kun den, at man måske kunne lave et arrangement eller to i løbet af det her jubelår, og så ligesom sige, jamen, vi kan også samarbejde omkring nogle ting. Jeg har for eksempel været med Eva, vi var for 2 år siden på en tur til Ishøjs venskabsby Bad Salzung, hvor der var forskellige foreninger med, og det var altid et succes. Altså nogle foreninger, der ikke samarbejdet til daglig, var afsted og blev rystet sammen der. Der synes jeg, man kunne måske få nogle initiativer i gang på tværs, ikke? Således at vi mødtes foreningerne på tværs og var med til også yderligere udbygge det der fantastiske netværk, vi har for alle, der gerne vil være aktive her i Ishøj. Jeg vil sige tak, fordi jeg kunne få lov at gribe jer. Det er jeres aften, og i virkeligheden er der stillet frem med lidt vin og lidt til munden derinde. Så endnu en gang tillykke. Jeg er fast deltager på Sjællandsholds samt vinder af 2 elitestævner i damedobbelt. Mathias Kjelde er blevet nummer 1 ved DM både i single og herredobbelt. Nummer 1 ved Sjællandsmesterskaberne i både single, herredobbelt og mixdobbelt. Er fast deltager på Sjællandsholdet samt vinder af samtlige elitestævner i herredobbelt og vinder af 6 elitestævner i herresingle. Mikkel Delbo Larsen er blevet nummer 1 ved DM i både herredobbelt og mixdobbelt. Nummer 2 i Danmarksmesterskab i single. Nummer 1 ved Sjællandsmesterskaberne i single og herredobbelt. Og er fast deltager på Sjællandsholdet samt vinder af samtlige elitestævner i herredobbelt og mixdobbelt.